så har vi modtaget vores flotte eksemplar af den her E3008. Der er så mange fordele ved den her bil. Der er rækkevidde på 525 km. Man kan få træktøj på, og der er en masse features inde i bilen, som vi så gerne vil vise jer. Kom ned og oplev bilen nede hos os og få en tur i den, for den her bil den skal altså bare opleves. Vi glæder os til at se dig.